Træk ham ud! Træk ham ud, Heine! Alt hvad du kan! Helt ud! Helt ud! Og det ender fat i hælen. Arbejde på det, stille og roligt, Heine. Stille og roligt. Arbejde på det. Du har tiden, Heine. Lige på ham! Lige på ham! Træk ham ud! Træk ham ud der, Heine. Træk ham ud. Sådan. Sådan. Stille og roligt. Og så tag. Ja, smukt, mand. Helt op og luk. Arm længere igennem, Heine. Længere igennem armen. Heine, råd ind. Hvad for en hale? Træk ham ud. Bevæg dig nu. Bevæg dig nu. Brug benene, Heine, også. Kontrol hans arm. Kontroller hans arm, Heine. Pres dig opad mod hans hoved. Pres dig opad mod hans hoved. Hånden helt op på panden, så han kan ikke løfte sig. Den arm gennem den. Godt, Rasmus. Op bag nakken med den hånd, med højre hånd. Op bag nakken der. Godt arbejde, Rasmus. Ja! Godt, Rasmus! Rigtig godt, Rasmus. Bravo! Det er godt ud, Rasmus. Tryk ham i maven, tryk ham i maven. Bare bliv ved, tryk hårdt. 15 sekunder. Sådan der. Ejner, arbejde dit ben op. Godt, Rasmus. Arbejde dit ben. Hold ham nede, Heine. Tryk til, Rasmus. Tid!